Jeg kan sige, starte med at sige, at Ung Nordisk Scenekunst har fået skrevet 3 stykker. Den overordnede tema er løgn. Og hvert stykke er skrevet specielt til hvert hold. Mors har fået skrevet specielt, Hobro har fået skrevet specielt stykke, og vi har fået skrevet et bestemt stykke. Da de startede alle sammen, der ville de gerne være skuespillere, helt bundet. Og der er nogle af dem, der ikke vil være det. Og det er, det er faktisk et positivt tegn, fordi det drejer sig om at gå her på linjen, det er at finde ud af, hvem er jeg inde i mig selv. Og vores mål er, det lyder måske meget flot, men jeg siger, at danne et helt menneske, og lære sig selv bedre at kende, og acceptere andre mennesker og sig selv, som man er. Og alle som en siger, at de har fået noget ud af at gå her, selvom de har fundet ud af, at det er ikke skuespillervejen, jeg skal. Måske skal det have nogle andre facetter af skuespilleriet med sig. Vi kan give dem værktøj, vi kan give dem redskaberne, hvad det vil sige at være spiller. Vores projekt handler om musikalsk talentudvikling af, i det her tilfælde, drenge. Vi prøver at lave et drengekor for at lære drenge både at synge, men også glæden ved at synge. Projektet handler om at etablere og bygge et drengekor op i Frederikshavn og Jørgen og i Brønderslev som sådan et fælles projekt for de 3 kommuner. Nu er det jo et drengekor, som er i en etableringsfase, så drengene går i 3. og 4. klasse for det meste. Så i første omgang så handler det om, at de skal lære at synge og opdage glæden ved at synge. Og så har de jo stadigvæk en hel del år i skole, men jeg håber da, at der er mange af dem, der vil komme videre. Støtten fra Kulturkanten har jo betydet, at vi overhovedet har kunne komme i gang og få sat skub i det her. Og det har sikret de økonomiske forudsætninger for at kunne etablere det her kor, som vi er ved at bygge op nu. Vores projekt handler om at udforske grænselandet imellem dans og musik. Forstået på den måde, at man har et sprog, som man bruger, når man sætter musik i gang, som er direktionssproget. Men også forstået på den måde, at man har dansen, som lægger sig op af musikken, eller som springer ud af musikken. Og i nogle situationer, så vil man opleve, at det er dirigentssproget, der sætter musikken i gang. Og i andre situationer vil man opleve, at det er musikken, der sætter dansen i gang. Og jeg er helt sikker på, at vi allerede nu har set frugterne af, at der er skudt en udvikling i gang. Og jeg er helt sikker på, at der også bredt over for de deltagere, der var med sidste år, der var nogle dansere, der fik øjnene op for, jamen, hvad er det egentlig, dirigenten laver, når dirigenten står foran et symfoniorkester og bevæger sig? Og hvad er det egentlig, musikerne de læser, når de læser de her bevægelser? Filmmaskinen er et talentforløb for unge, som gerne vil lære at lave film. Og det er for unge i alderen 17-25, som kan komme i nogle workshops hen over et år og lave en kortfilm på en professionel films præmisser. Og det foregår ved, at der kommer nogle professionelle filmfolk op og underviser i nogle af filmens kerneområder i de her workshops. Altså, vi har haft en del elever, der nu er kommet videre fra filmmaskinen. Vi har en enkelt, der er kommet ind på Super 8, og nogen, der er kommet ind på nogle andre forskellige filmuddannelser. Der er også nogen, der er kommet ud i den professionelle filmverden og har været med på en spillefilm eller en tv-serie. Så jeg synes faktisk, man kan se sådan en god tråd fra filmmaskinen og så det at komme videre. Støtten fra Kulturkanten har været altafgørende for, at det her projekt overhovedet har kunne blive til noget. Den økonomi, som Kulturkanten har bidraget med, har blandt andet gjort, at vi har fået råd til noget udstyr og fået råd til den undervisning, som vi henter op. Brønderslev Førskole, det er en skole for børn som og unge, som drømmer om at skrive og som gerne vil udvikle deres forfattertalent eller arbejde med ord på kreative måder. Og hver sommer har vi så kurser for ca. 75 unge, der kommer og bliver undervist af professionelle forfattere. Vi oplever nu her, hvor forfatterskolen har haft mange år på banen, at mange af vores elever klarer sig rigtig godt. Det er både unge mennesker, der udgiver bøger. Vi har blandt andet Emma Elisabeth Nielsen, og vi har Shakira Aimi, som har klaret sig godt, og jeg er Hassan, som også er en tidligere elev. Men vi oplever også på landets Poetry Slam senere, at mange af vores unge slår igennem og arbejder videre med deres talent og udvikler det sammen med mange andre unge fra hele landet. Kulturkantens støtte, det betyder jo ikke kun en økonomisk håndsretning, det betyder også en opbakning til, at det med talentudvikling
decentralt i Danmark er vigtigt. Det betyder, at kommunerne kan arbejde sammen om, at der er et tilbud til unge, der gerne vil skrive eller udfolde sig kreativt med ord. Og det er rigtig vigtigt, at det også kan ske i andre dele af Danmark end kun de store byer. Filmsland Nord, det handler om, at vi samler en flok unge mennesker fra Nordjylland, fra forskellige kommuner med forskellige interesser inden for film, ja, til at komme igennem nogle workshops med forskellige folk fra branchen og blive oplært i de forskellige discipliner, der er inden for film. Og i sidste ende så lave sådan et spillefilmsprojekt hen over sommeren. Lige nu ser det ret forskelligt ud. Vi har en med interesse for skuespil, der kom ind på Ophelia i København i den tid, han har været her. Vi har en, der skal starte på European Film College nu her om en måneds tid. Så vi har en masse forskellige folk, som både vil være inden for branchen, men også gerne vil have noget erfaring igennem film til at så at lave det, de drømmer om. Og så får de jo en masse kontakter, både internt, at de har fået nogen, de kan arbejde sammen med på fremtidige projekter. Og så har vi også fået skabt nogle kontakter igennem det her workshops, de har haft. Nogle personer, der gerne vil høre mere om, hvordan de arbejder, og hvad der ligesom sker med dem. Og det er alt lige fra Christina Rosendahl og til Stanley Kubricks producer. Det projekt, vi taler om, er jo et balletprojekt først og fremmest. Og det er et balletprojekt, som har med talentballetelever at gøre. Og det er et samarbejde mellem Aalborg Kulturskole, Hjørring Musiske Skole og Kulturkanten og Det Kongelige Teaters Balletskole. Projektet det springer ud i, at vi heroppe i Nordjylland har haft noget bredde balletundervisning kørende. Talentafdelingen det er noget, der foregår på allerhøjeste niveau, og det er så faktisk sådan i princippet, at hvis det er sådan, at man starter her enten i Aalborg eller i Hjørring, jamen så kan man gå hele vejen og måske blive solodanser over på Det Kongelige Teater. Vi har nogle elever, som er kommet videre, og sådan som det ser ud lige nu her, hvor projektet er ved at, kan man sige, hvor den aftale, vi har med Kulturkanten og alle de samarbejdsaftaler, der er omkring projektet, jamen så ser det ret lyst ud.